Okay, så lige nu er vi i en lidt mærkelig situation, fordi for præcis 6 år siden, der var jeg på det her hotel på Gran Canaria, og der endte det med, at jeg blev fanget i en lufthavn i 56 timer. Altså den lufthavn, der er i Las Palmas. Storytime kan I få en anden gang, men kort fortalt, så var det fordi, at der var en sandstorm på Gran Canaria, fordi der kommer sand fra Sahara-ørkenen op i luften, fordi det blæser så meget. Så det gjorde, at vi ikke kunne flyve, og bla bla bla, og der var virkelig et dårligt flyselskab, og ja, I kan få en storytime på et andet tidspunkt. Tror I så ikke, at jeg ligger ved poolen i dag, og jeg godt kan mærke, at det er lidt svært for mig at sådan trække vejret gennem min næse, og man bliver sådan lidt wow-agtig i hovedet. Tror I ikke, at der bipper en besked ind på min telefon om, at man skal blive indendør, fordi at der kommer sandstorm? Tror I ærligt ikke, at jeg er traumatiseret efter sidste gang, efter at have ligget på et gulv i 56 timer? Jeg tror, jeg har nogle billeder af, hvordan himlen så ud dengang, som jeg lige sætter ind. Heldigvis så skal jeg først hjem om lang tid, men heldigvis så er himlen overhovedet ikke, som den var dengang. Og jeg har også læst, at det skulle gå væk sådan i morgen eller i overmorgen. Jamen, det er så fucking typisk. Første gang, man er tilbage på det her hotel i 6 år, og så får man sådan en besked. Altså hele min familie er jo traumatiseret efter den der oplevelse sidste gang. Og så, jeg magter det ikke.